Okay. Så brødrene Mads, Birk, Nikolaj og mig, vi tog en tur til London. Der brugte vi en masse penge, spiste alt for meget god mad, ja, drak en enkelt øl eller to. Jeg synes, det er så fedt, at vi stadigvæk som brødre her i en alder af, jeg er 27 og Nikolaj er 40, synes jeg, det er så mega fedt, at vi kan gøre det sammen som brødre. Og vi havde bare en super hyggelig tur, og vi lavede igen at grine og hygge os og have det skønt. Så der er et billede derfra. Har du selv søskende eller lignende, så tag dem i armen og hold fast i dem og tag steder hen i verden, fordi det er bare fedt at kunne få lov at være søskende og brødre og rende rundt og opleve en masse ting sammen. Også selvom det nogle gange er noget så simpelt som at spise en pizza med alt for meget kød på til 5 pund. Altså. Ja, kæmpe fest. Det har været fantastisk. Out. Prøv lige at strike the pose. Yes, landet i London, og som I kan se, så er forholdene fuldstændig fantastiske. Prøv, vi har været her. Skal vi zoome? Hvad er det, vi har gang i? Pilsen er ukvæl. Pilsen er ukvæl. Og vi har været her i cirka 5 minutter, og Birk er utilfreds med, at han ikke har sovet til middag. Jeg tror, der er 2 mennesker, der er døde i den her seng før mig, faktisk. Minimum 2 mennesker er døde i hans seng. Der er altså diverse sygdomme. Franskmand er flyttet ud. Vi har fået en franskmand ud. Der var en franskmand på vores værelse. Han fik vi rykket ud, fordi der skulle være plads til Nico Nutterlej. Og ja, altså Birk Bitcher og Ugly Curly Guy. Alt er på plads. Fucking blok. Ja. Fucking blok. Ja. Ja. Optager du mig i underbukser? Ja. Fucking blok. Ja. Optager du mig i underbukser? Ja. Folk kan slet ikke få... Det der Stella. Folk kan slet ikke få nok. Skål. Skål. Salut. Salut. Er det en halv? Det er der mere end en halv liter, det her, ikke? Det er mig i hvert fald. Den er god. Det er en... Birk, where you from? Birman. Please have a little patience with me.